Hej med dig. Kunne du godt tænke dig at lære at brodere splitsting? Det er et sting, der er rigtig fedt at brodere, hvis man skal lave tynde, fine, snørklede streger i sit broderi. Det kan brodere med en masse forskellige typer tråd, og det er faktisk ret så sjovt at brodere. Hvis du godt kunne tænke dig at lære det, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Splitstinget er som sagt rigtig godt til de her fine, detaljerede streger, fordi det holder sig inden for sin streg, som I vil se lige om lidt. Det har klart mest effekt, hvis man bruger et lidt tykkere garn, såsom de tykke Zephyr-garner for eksempel, men man kan også bruge tyndere garner og helt andre forskellige materialetyper. Splitstinget ligner til forveksling kædestinget, men hvis man kigger tættere på det, så kan man se, at det er meget spidsere, hvor kædestinget er rundere i det. Splitstinget er en af stregteknikkerne, så det er derfor rigtig godt til at lave omrids med, hvis man skal lave en form af en art. Når man gør det, så skal man altid huske at udfylde indmaden først, og så laver man så stregen bagefter. Lad os komme i gang med at brodere nogle splitsting. Når man broderer splitsting, så er det en rigtig god idé at bruge en ramme, så man har stoffet godt spændt ud. Fordi man bruger den broderiteknik, der bliver kaldt stab på engelsk, altså dolke. Så man stikker ned, trækker igennem, stikker op, trækker igennem. Splitstinget hedder splitsting, fordi man splitter tråden. Derfor så skal vi have en nål med spids, som kan arbejde sig igennem vores broderigarn. Jeg vil prøve med det tykke Zephyr-garn, så derfor så vælger jeg en canvasnål, som har et stort og langt øje og en rigtig god spids. Når du starter dit splitsting, så kan du selvfølgelig lave en knude på enden, men hvis du broderer med uldgarn ligesom mig, så foretrækker jeg ikke at lave en knude. Jeg lader simpelthen bare enden hænge op i nærheden af min rammekant, og så hæfter jeg den senere, når der er noget at hæfte i. Så starter vi der, hvor vi gerne vil starte. Trækker igennem, og så skal vi vælge vores stinglængde. Den skal helst ikke være alt for lang til splitsting, men du kan jo eksperimentere med, hvad du synes, der virker. Jeg tager cirka lidt over en halv centimeter. Trækker igennem. Og så splitter jeg stinget ved at stikke op midt i det sting, jeg lige har taget. Så både på midten af stinget og i midten af tråden. Så tager jeg et sting mere, og det er så fra der, hvor jeg lige er kommet op, og så min stinglængde ned. Og når jeg så tager det næste sting, så stikker jeg jo selvfølgelig, splitter jeg ligesom jeg gjorde før, og det betyder, at jeg så faktisk kommer op lige under der, hvor det første sting det endte. Og så kører man bare derudad. Det kan godt betale sig at være omhyggelig med at splitte midt i tråden, fordi ellers så får den sådan et lidt skævt, ulige udtryk. Når man er kommet til vejs ende på sin streg her, så kan man selvfølgelig gøre det, at man bare tager et sidste sting og bliver om på bagsiden. Men så synes jeg, at det får sådan en lidt underlig afslutning med det der lange sting, der ikke er blevet splittet. Så derfor så gør jeg altid det, at jeg lige splitter det. Og så i stedet for at hoppe videre til det næste sting, som man ville gøre, altså et helt sting, så stikker jeg bare ned der, hvor jeg kom fra. Og så får den en rigtig fin afslutning. Hvis vi skal rundt om hjørner, så bliver man nødt til lige at afbryde sin arbejdsgang og starte forfra, så at sige. Jeg plejer at gøre på den måde, at jeg stikker ned i hjørnet, tager det sidste sting på den vinkel, og ligesom vi gjorde før med enden, så laver jeg lige en pæn afslutning og stikker ned. Men det betyder jo så, at vi ikke kan komme til at starte der, hvor vi gerne vil i vinklen, fordi der er jeg jo lige stukket ned. Så gør jeg det, at jeg hopper en stinglængde frem på min nye linje, og så stikker jeg ned i
vinklens hjørne. Så i princippet går baglæns. Og så splitter jeg stænger. Og så kan jeg bare fortsætte derudad. Splitstængene fungerer rigtig fint til små sirlige streger og den slags. Jeg vil bare lige sige, at hvis man begynder at komme ned i de meget små, tætte cirkler eller spiraler, så kan det være en god idé lige at lave stinglængden en lille bitte smule kortere. Det er sådan, at jo længere stingene er, jo mere kantet vil de virke, hvis man broderer dem på en bue. Og det gælder for alle stregstingene faktisk. Så vi laver bitte små sirlige splitsting herinde i spiralens hæle. Splitstinget kan også broderes med et tyndere uldgarn, for eksempel den 2-trådede uld her, som er rigtig lækker, hvis man tager 2 tråde samtidig. Hos fru Sibbe, der hedder den Flora. Hos DMC, der er det en af deres gobelingarner. Og hos Klipband, så hedder den Mora, og bliver typisk brugt af væverne. Så hvis du kender en væver, så kan du måske få lov til at stjæle et par meter der. Og der ligger de enten på sådan nogle her ruller, eller hvad de nu hedder. Men de kan også ligge på sådan nogle her, sådan nogle rør. Det her tror jeg faktisk er til noget enten maskinvævning eller maskinstrik. Og de er rigtig lækre at brodere med. Til den tyndere uldtråd, der vælger jeg en tyndere nål. Den har stadig et lidt langt stort øje og spids, men er ikke helt lige så kraftig i størrelsen. Konceptet er præcis det samme her med den tynde uldtråd. Der vil jeg bare sige, at når den er så tynd, så kan det være en fordel at tage lidt mindre sting, end man ellers ville, så man får lidt mere effekt ud af splittet, når man stikker det igennem tråden. Man kan også bruge helt andre trådtyper. Her der har jeg forsøgt mig med en amagergarn og alle 6 tråde. Man kan jo eksperimentere med, hvordan udtrykket bliver, hvis man bruger færre tråde. Men hvis man kommer ned i for få tråde, så vil der ligesom ikke rigtig være noget tilbage, man kan splitte. Den sidste garntype, jeg har forsøgt mig med, det er en hørtråd, en 16-2 hørtråd, som man blandt andet kan købe fra Klipband, det svenske firma, der producerer garn. Jeg ved, at mange vævere også bruger den her 16-2, men den er ret lækker at brodere med. Den er ret tynd, så derfor skal man lige holde tungen lige i munden, når man splitter det her garn, men den bliver ret fin i effekten. Fordi hørtråden er så stiv som den er, så kan den godt have en tendens til at ligesom hoppe op og prøve at undvige at blive splittet. Derfor så gør jeg det, at når jeg har trukket min tråd igennem på bagsiden, så lægger jeg tråden ned under min venstre ringfinger. Den her. Hver eneste gang jeg har trukket om på bagsiden, og på den måde så holder jeg ligesom tråden spændt ud og spændt stram. Som der kan I se, så ligger den der og bliver styret af mine fingre. Så kan man nemt komme til at splitte stinget på forsiden.
En lille bonus fun fact her om splitstinget, det er, at hvis vi vender det om, så er det faktisk bagsting på den anden side. Så det vil sige, at hvis du broderer bagsting, så vil det være splitsting på den anden side. Hvis du har broderet forkert med splitstinget og er nødt til at pille lidt op, så synes jeg, det er nemmest at vende om på bagsiden, og så pille op herfra. Så kan man nemt lige komme ind under hver eneste sting med sin nål. Så det kommer til at stikke igennem garnet. Du skal under alle trådene i dit garn. Det var, hvad der var at sige om splitsting. Jeg håber, du får en masse sjov og ballade med at eksperimentere med stingen. Husk, du kan abonnere på kanalen ved at trykke på mit lille logo, og du kan følge mig på Facebook og Instagram, eller tage et lille kig i mit webshop ved at åbne tekstbeskrivelsen hernede, så ligger der links til alt det, du har brug for at vide. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.